Ja, vi skal jo selvfølgelig have vide. Der er han, kraft. Vi har din kone igen på telefonen. Ej, hvor er det godt. Kan du se, det er din mand? Hej, skat. Hej. Hej, Joachim. Hej, Mulle. Mulle? Eller hvor er det sødt. Ej, det er jo lidt kæft. Hej, så god. Åh, hvor er du sød. Okay, prøv at høre. Han går nu, han lytter ikke. Hun siger ikke, hun siger TV2'en. Han er her ikke længere. Okay. Men hvad synes du om hans præstation indtil videre? Han kan ikke høre, hvad du siger overhovedet, hvis du ikke ser fjernsyn. Ej, jeg synes, han var så god. Jeg synes virkelig, han var god. Han har jo været en lille smule nervøs, det må man vel godt sige. Man kan ikke mærke tidligere, ikke nu, men tidligere mærkede jeg ham i hænderne, og han er ikke fugtig i hænderne. Skal du vide. Det godt, men han har virkelig også klaret det godt. Ja. Altså, jeg er jo fra Jylland, så jeg tror jo, alt går galt fra start. Men altså, det gjorde det bare slet ikke. Han var mega, mega god. Tak. Det er en prank, Sofie, som de unge siger. Han står faktisk og kan høre det hele. Hvad tænker du, når du bliver rørstrøm? Jamen, jeg bliver simpelthen... Det kan jeg faktisk ikke, nej. Men jeg er bare super glad for, at hun synes det godt. Det er næsten det er det allervigtigste. Fortæl os lige, hvordan går det med det lille barn? Det går så godt med et lille barn. Det har været fuldstændig desværre uberørt af X-Factor. Hun forstår jo ikke rigtigt... Har hun ikke klappet af far? Jamen, så er hun jo en idiot. Nej, altså, har hun ikke siddet og kigget med? Har hun slet ikke set? Hun sover. Hun har sovet igen det hele. Kan du ikke lige prøve at nive hende hårdt i kinden eller noget, så vi kan høre, at der er et lille barn ved siden af? Det må man ikke. Nej, det må du ikke, Jacob. Efter en nat, som vi havde i nat, så... Ej, hvor er hun tålet. Ej, det er bare mig, der trykker en lyd her. Ja, det var dig. Det gipper i dig bare, du hører. Men Joachim, du er så god derinde. Tak. Prøv at høre, Joachim, det var, at du gør det vidunderligt godt.